Problemet med medicinsk cannabis-sagen er, at hele beslutningsprocessen er vældt en lille smule på hovedet. Når vi i Alternativet støtter op om, at vi skal have en forsøgsperiode med medicinsk cannabis i Danmark, så er det fordi, at vi dels har hørt fra rigtig, rigtig mange danskere, som har det her ønske, som har medicineret sig selv illegalt, og nu gerne vil have en lovlig måde at gøre det på. Men det er også fordi, at vi kigger til udlandet og kan se, at rigtig mange andre lande gør det samme med gode erfaringer. Så derfor mener vi, at det er på tide, at vi også prøver den vej i Danmark. Det betyder ikke, at vi ikke støtter, at der skal mere evidens og mere forskning. Det vil vi gerne have sideløbende. Normalt vil et lægemiddel først blive godkendt, når man er helt sikker på, hvilke patientgrupper, der kan have gavn af lægemidlet, og i hvilket omfang og i hvilken del af deres sygdomsproces. Men her i den her forbindelse, der er stoffet blevet godkendt, uden at vi har den viden tilgængelig. Og det skaber væsentlige problemer i fortroligheden mellem læger og patienter, hvor man gerne skal kunne stole på, at den vejledning, man får, er baseret på videnskab.